Hej venner! I dag der skal vi snakke om læber, og jeg vil her give jer mine bud på, hvordan du kan fremhæve dine læber med nogle dejlige pangfarver, som holder hele natten uden at flyde ud, når du spiser, kysser og hvad man nu ellers gør. Så her får du mine tips. Bliv hængende og se med. Den første ting, som jeg vil starte ud med af farve, er liplineren, der hedder Soar fra MAC. Og så har vi mine to hverdagslæbestifter, som er Brave og Twig. De minder rigtig meget om hinanden, men Brave den er lidt lysere. Brave ser sådan her ud, og Twig ser sådan her ud. Man skal nok være en ordentlig læbestift entusiast for at se forskel, men der er altså forskel. Twig er mørkere. Det er to ganske fine læbestifter, som plejer. De gør ikke mine læber tørre, og så er de perfekte til hverdag. Det er også nogle lidt nude farver, som går til det hele. Da der ikke er den store forskel på dem som sådan, det er nok kun mig og et par andre, der kan se forskel, så vil jeg starte med at vise jer Brave, som er den lyseste, fordi det er den mest naturlige, da vi har nogle pangfarver, vi skal videre til bagefter. Så jeg starter ud med at putte min lipliner i farven Soar, som passer både til Twig og til Brave. Putter den på mine læber. Hvis man vil have større læber, så kan man godt det, ved at lade liplineren lave den lidt større. Jeg synes tit, det kan ende ud i sådan en anden læber, så jeg kan godt lige bare følge min læbekant. En lipliner gør sådan, så læbestiften ikke flyder ud. Den gør sådan, så du ikke får læbestift på tænderne. Og så gør den sådan, at din læbestift den bare holder. Og når det er, at den matcher i farven, så hvis læbestiften er gået lidt af, når du fx har spist, så ser dine læber stadig ud til at have den farve, fordi din lipliner stadig sidder der. Og det synes jeg bare er så fint. Jeg vil vise jer nogle forskellige måder. Man kan nemlig både starte med at lave en ramme om læberne, og så putte læbestift på, men du kan også starte med at putte læbestift på, og så tegne din lipliner. Det er faktisk den nemmeste måde. Så det vil jeg prøve at vise jer, og så på de andre, der viser jeg jer, hvordan jeg laver en ramme. Og det her er Brave, og den er super god til hverdag og fest. Den er naturlig i forhold til mit vedkommende i hvert fald, fordi at jeg plejer at bruge rimelig pangfarver. Den her passer til de fleste, både mørkhåret og lyshåret og alt muligt. Så det er bare noget med at give den gas, og du bestemmer jo selv, hvor meget farve du vil putte på. Den kan også sagtens være mere naturlig, hvis du ikke vil have, at den skal være så dominerende i farven. Så det her, det var den første, hvor at man også starter med at putte læbestift, og så laver man kanten. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kan starte med at lave kanten, og så læbestiften på. Vi skal nemlig videre til en anden farve. Nu skal vi have gang i nogle røde læber, som både er perfekte til sommer og til vinter. Du skal ikke være bange for at bruge pangfarver, du skal kaste dig ud i det. Start selvfølgelig, hvis du ikke er vant til at bruge læbestift, så start med nogle lidt mildere farver, og så kan du altid opgradere. Der var en gang, hvor jeg ikke gik med meget farvede læbestifter, og nu synes jeg, det er så fint. Med sådan lidt brunlige øjne, når man har puttet lidt brunt øjenskygge og lidt markeret kindben og sådan en ordentlig pangfarve. Tricket er, at du ikke skal lave for meget fokus på øjnene, når du også har en pangfarve på læberne, fordi så bliver det sådan lidt for meget fokus, ikke? Så nu skal vi til røde læber, og vi har en lippensel, der hedder Beat, og så har vi en læbestift, der passer til, som hedder So Good, og det er også en af favoritterne fra MAC. Den er simpelthen så fin. Det gælder om, at der ikke skal være for meget orange farve i, når det er, at du har en rød læbestift, for så ser tænderne gulere ud. Hvis du har, som denne her, lidt mere blå nuancer og lilla, det vil sige, at den er mere berry. Gå efter berryfarver, bærfarver. Så vil dine tænder se videre ud. Så det er også sådan lidt hemmeligt trick. Så nu skal vi lave nogle partylæber. Eller det kan også være til en date, eller det kan være, det er sådan det sofistikerede. Rød er lækkert og sofistikeret.
farve. Og den sidste farve, den består faktisk af et ombre look. Måske kender I allerede ombre til håret, hvor det er, man har en farve, og så går det ud i en anden farve. Jeg vil vise jer et look med læbestifter, hvordan du kan lave ombre, fordi det ser fedt ud. Det er lidt mere våget, så jeg vil sige, step 1 for nybegynder, det er Brave eller Twig, som er sådan nogle mere nude farver med et lille twist af rosa. Og step 2, det er røde læber, ikke? Fuld power. Og step 3, det er lilla læber. Den her version af ombre læber, der skal vi bruge en lip liner, som har farven Night Moth. Jeg ved ikke lige, hvordan det udtales. Så skal vi bruge, vi skal bruge Cyber, som er en mørke lilla læbestift, som skal ud siderne for ombre. Og så skal vi bruge, skal jeg lige holde øje med min læbestift. Så skal vi bruge Rebel, som er en lysere lilla, også fra MAC. Så Rebel og Cyber og en lip liner, der hedder Night Moth. Let's do this! Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide dem. Husk, at vi alle starter et sted, og sådan en her dominerende farve havde jeg aldrig gået med, hvis ikke jeg var vant til at gå med læbestift. Hvis det er undervejs, fordi det er svært at lægge en lip liner og en læbestift, når det er meget kraftige farver, som ikke skal rettes osv., så anbefaler jeg en tynd pensel. Sådan en lille tynd pensel. Det kan også være sådan en skrå pensel, man ofte bruger til øjenbryn. Og en lille smule foundation. Fordi hvis du begynder at tørre med vatpind og papir og alt muligt, så fucker læbestiftfarven op. Og så er det svært at få af først. Så tag ud af siden, hvis du kommer til at lave en lidt skæv lip liner eller andet. Så tager du en lille pensel. I nød en vatpind, men en pensel er bedre. Med en lille smule foundation. Og så gør du bare lige her, hvor det er, du skal rette det. Det fungerer så fint. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide inspirationen. Jeg linker selvfølgelig til alle læbestifterne, og det behøver ikke at være MAC. I kan finde lignende farver fra alle mulige andre mærker. Jeg er bare selvfølgelig vild med dem her, også fordi de holder. De her læbestifter kan man kysse, og man kan alt muligt drikke og spise, og man skal ikke tænke på, om læbestiften sidder oppe i panden. Det er derfor, at vi godt kan lide lip liner. Tak fordi I så med, og vi ses!